her i Grow, der er der jo rigtig, rigtig meget, der skal laves hele tiden. Og efter Grow, der er også en del. Så Jonas, vil du komme med en ting, som vi først skal bruge op på den tid? Kom nu. Noget andet. Ja, du skal være der. Ja. En af dem her. Ja, det her det er jo et fint eksempel på, hvad vi sådan går og rydder op efter Grow. Jamen for eksempel har vi rigtig meget lyd, der skal pakkes. En af de ting, som vi elsker at bruge her i arbejdsteamet, det er jo VD40. Og det er jo en kanon, fordi VD40, det er jo tyndere vand, og det kan jo alt. Det kan jo undgå, at det klæber, og det kan undgå, at det knirker, og det kan undgå, at det smutter. Der er jo uendelige muligheder, den kan gøre på arbejde og derhjemme. Gaffatape, det er noget af det, vi elsker allermest her i medarbejderteamet. Gaffatape, det bruger vi til mange ting. Vi bruger det blandt andet til ledninger nede på gulvet. Skal de strammes op, så bruger vi gaffatape. Er der huller? Er der huller i alt? Så kan det tættes med gaffatape. Derfor er gaffatape så vigtigt, og hver medarbejder har simpelthen en gaffatape i hånden, når det skal ryddes op eller sættes op til growth. Der er nok at lave, så der er masser til fat i. Og vi kan bruge alle til at hjælpe. Vent på mig!